Vi har en potensregel, der siger, at a i m'te over n, det er lige med den n'te rod af a i m'te. Og det er så også ens betydende med, at a skal være større end 0, da man ikke kan tage kvadratroden af 0 og negative tal. Ja. Og til at starte med, så skriver vi a i m'te over n, og så bruger vi regneregelen, der siger a over b gange c er lige med a gange c over b. Og vi så nu skal skrive a i m'te gange 1 over m. Og der bruger vi så vores anden regneregel, eller potensregneregel, der siger, at parentes a i m'te i m'te er lige med a i m'te gange m. Så derfor kan vi nu skrive parentes a i m'te i 1 over m. Og så har vi også, så bruger vi nu regnereglen, der siger, at a i 1 over n, det er lige med den n'te rod af a. Derfor kan vi nu skrive, at det bliver til den n'te rod af a i